Frikadellefilm. Der er noget, jeg tit har tænkt på. Hvor kommer frikadeller fra? Jeg ved, frikadeller kommer fra en gris, men hvordan bliver en gris må lige til frikadeller? Skal vi ikke tage ud på en bondegård for at finde ud af det? Når man skal på bondegårdsbesøg, skal man altid huske sine gummistøvler, for man bliver helt beskidt, hvis man ikke har dem på. Jeg ser at komme afsted på bondegård. Vi er nu kommet ind i den stald, hvor de små griseunger bliver født. Grisemor ligger og venter på, at de små unger kommer ud af hendes mave. Nu sker der noget. Vupti! Der kom en lille unge ud. Den er rigtig sød. Lige så snart ungen er født, kravler den op til sin mor for at få mælk. Jeg drikker også mælk, da jeg var lille. Grisen bliver stor og stærk af sin mors mælk. Grisemors mælk smager rigtig godt. Her går griseungen og hygger sig sammen med sine brødre og søstre. De leger, spiser og sover. De første 4 uger af den lille gris liv går den sammen med grisemor og hygger sig. Når grisen bliver større, får den tørfoder ved siden af mælken, så den kan vokse stor og stærk. Når den lille unge vejer 7 kilo, bliver den flyttet fra grisemor. Nu skal den bare sammen med sine søskende gå og hygge sig, så den bliver stor og stærk. En gris sover og spiser rigtig meget, og den leger også med sine søskende. Her spiser grisen. Den spiser, og den spiser, og den spiser, så den bliver rigtig stor og stærk. Den spiser og vokser til den vejer 30 kilo. Så bliver den flyttet til en ny stald. Her har den mere plads. Og så spiser den og sover den igen. Nu vejer grisen 105 kilo. Så kører bondemanden på slagteriet. Hej. Jeg ser at komme afsted. På slagteriet bliver grisen slagtet. Efter et dejligt liv bliver det til kød, så vi kan få flæskesteg, pølser og frikadeller. Her spærer en slagter kødet ud. Slagteren gør kødet klar, så jeg kan komme hjem og lave frikadeller. Jeg skal komme hjem i køkkenet og lave frikadeller. Nu vil jeg vise jer, hvordan man laver frikadeller. Her skal farsen i. Så skal der salt i, så det får noget smag. Så skal der løg i. Så kommer jeg et æg i. Så skal der havregryn i. Man kan også godt putte lidt mel i. Og så skal der peber i. Og så skal der røres. Røre. Nu skal der mælk i. Så skal mælken røres i. Røre. Nu tager jeg en spiseske og former frikadellerne og lægger dem på en varm pande med smør. Frikadellerne steger et par minutter, så vender jeg dem. Vupti! Nu har vi frikadeller. Så fandt jeg også ud af, hvor de kom fra. Jeg elsker frikadeller. Slut på et finale. Det var den frikadellefilm.